Halløjse sjovs, og velkommen til en lille video her på Fars egen kanal. I dag har mig og Clara nemlig besluttet os for, nu skal vi fandme bage nogle småkager. Det er den 24. lige om lidt, og vi skal have julesmåkager. Det er mig og Clara nemlig bestemt. I dag begynder vi nemlig på et par dage, der skal være klar til i morgen, nemlig vaniljekranse og brunkage. Af min personlige erfaring skal de nemlig helst gerne lige stå et døgns tid i køleskabet, på grund af det er ikke til at arbejde med, når det er helt blødt. Så ja, men skat, jeg tænker, du lige viser, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge mandler, Hakket smuttede mandler. sukat, 250 gram sukker, 250 gram smør. Og her i skålen har vi 125 gram lys sirup. Det vil jeg dog ikke lige anbefale, vi hælder nogen steder på. Det er en grig, jeg får af, skulle jeg sige, fra en kammerat. Og til slut har vi nemlig omkring 500 gram hvedemel. Helt almindelig hvedemel. Men jeg tænker, vi skal gå i gang. Og til at starte med skal vi nemlig lave en sirup ud af mandler. Og mandler. Godt gået, Niklas. Klokken er også 23. Til at starte med skal vi lave en sirup. Og nu starter vi på med sukker, sirup og smør. Det skal man starte ud som en lille krydderblanding, kan man kalde det. Det bliver rigtig godt, det her. Så jeg tænker, vi går i krig nu. Godt. Nu har vi så lige fundet et lille benny her frem, som jeg kalder den lille søde krydde her. Og den hælder vi 125 gram løs sirup i. Sukker. Er der noget mere smukt, end når to sukkerkomponenter bliver smeltet sammen i en. Og til slut, for at være rigtig klam, 250 gram smør. Det her, det er grundkøkkenets cement. Yes, nu er smør, sukker og det hele smeltet. Nu skal vi have det over i den her rørskål her, sammen med noget Clara lige har målt af, nemlig kanel og nellike. Og det er jo utrolig god til, hvad de siger. Altså, mit er altså bare på slump. Så det er dejligt at have en ekstra assistent. Så skal vi have mandlerne i. Vi skal have krydderierne i. Og til sidst skal vi have sukat i. Så skal du bare lige røre rundt. Så er det lavet sådan en lille blanding her af podcast. Det er sådan bagningskrydderi, kan man kalde det, til at få ekstra sprøde småkager. Det er altid ret at have. Det er bare lige blande en lille finger varmt vand. Og lige om lidt skal det ned i den her blanding her, når lige er kølet lidt mere af. Sammen med melet. Og så er de teknisk set færdige. Så skal de bare rulles og ind i køleren. Ja, så skal jeg klar til at putte lidt mel i. Sammen med det her podcast her. Det hælder jeg i. Det er bare det hele. Og så skal jeg klar hælde lidt mel i. Problemet med det her, at man hælder lidt i ad gangen, så den får sådan en god kagedejskonsistens, som man så må sige. Så er den ved at blive så fast, at man kan tage den op. Yes. Så har jeg lige fundet bagpapir frem. Dejen er her. Ja, det kan godt være, at det ser lidt lille ud, men ja, jeg prøvede lige at dele den op. Den er virkelig svær at arbejde med, men det er sjovt. Så den er rar at arbejde med. Det føles lidt ligesom hård modulervoks, vil jeg kalde det. Det er også det, der skal gøre. Så nu vil vi rulle om til pølser, og så lægge på kø til i morgen. Så skal det skæres ud, og det skal nok blive rigtig yummy. Ja, så er Niklas lige i gang med at forme det her. Det skal lige deles op i to. To lige klumper. Yes, så er det Claras tur til at rulle. Rollin, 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 rollin. Baggrundsmusik, baggrundsmusik. Roha, baggrundsmusik, baggrundsmusik, baggrundsmusik. Skide godt. Så nu skal de bare ind på køl. Du skal lære det. Okay, så imens at brunkagerne er på køl, så vil vi lige gå i gang med at måle op og det hele med vaniljekagerne. Med det her og det her og det hele. Og Niklas vil gå i gang med at lave lidt vaniljesukker. Lave noget vaniljesukker. Så ja. Så vil Niklas i gang med at hakke nogle mandler. De skal hakkes okay fint, vil jeg sige i hvert fald selv. Ja, så skal jeg klare i gang med at lave vaniljekransedejen. Og til at starte med, skal jeg mel op i rørkedlen. Ja, i køkkenfagsprog, det hedder en rørkedel, ikke en rørskål. Så tager du vaniljesukker. Plomser i. Bare det hele. Yes, så tager du smør. Og det er også bare det hele.
Yes, så skal det her bare lige æltes lettere sammen. Og nu smider jeg lige lidt mandler i. Mandler. Og lidt sukker. Samme mængde som sidst. 250 og 100 gram. Så skal det bare lige mixes godt sammen. Så nu har vi fået sådan en god ensartet masse. Og så skal der lige et enkelt æg i. Det skal bare smides i. Og som man siger i fagsproget, så skal der æltes. Så skal den bare samles. Så der er en kommet ud, og så skal den bare lige rulles om til en pølse. Det var fint. Ja, så det var egentlig sådan set bare det for i dag. Resten det kan vi jo lave i morgen jo. Så ja, nu har vi en lille bitte opvask, og så tænker vi egentlig bare at smutte i seng. Og så ses vi egentlig bare i morgen, hvor vi skal bage meget mere. Jeps, vi snakker om at begynde at bage pebernødder, jødekager og nogle andre småkager. Jeg har fundet nogle med appelsin og chokolade. Clara har fundet nogle med appelsin og kanel. Det lyder faktisk meget lækkert. Den vil vi også gerne lige prøve at lave i morgen. Hej! Hallo og velkommen til dag 2 af julebag. I dag er vi gået i gang med pebernødder. Og til det skal vi nemlig bruge nogle meget få ingredienser. Faktisk bare meget enkelt at lave pebernødder. Der har vi en kvart teskefuld jordbærssalt, en halv teskefuld nellike, en halv teskefuld kanel, en halv teskefuld ingefær og en kvart teskefuld stødt peber. En skulle man bruge hvid, jeg har bare ikke noget lige nu, så vi har bare lige brugt en lille smule sort. Det bliver nok lidt, men det skal nok blive godt. Og så udover det skal vi bruge lidt sukker, smør og det æg. Så har Niklas lige puttet sukker ned i den her skål her, og nu vil han til at putte et æg i. Så, that's it. Og for at citere mit yndlingsbegreb, der larmes! Yes, så skal jeg klar til at sigte mel, krydderier og alt muligt andet godt. Og grunden til, at vi sigter, er for at smadre gluten i melet, så det lige bliver lidt nemmere at arbejde med. Det er et gammelt konditortrik. Så er alt melet blevet sigtet i, og nu skal der bare lige lidt smør i. Og det er cirka 100 smør. Så nu er det færre. Lidt over en halv pakke. Så skal det bare samles, det vil sige k-piskeren lige skal på der. Og nu skal den bare røres lige stille. Ja, jeg har lige fundet mine andre briller her. Ja, mine reservebriller. Så ja, nu kan folk i hvert fald sige, at jeg ligner Harry Potter. Så ja, det sidder sgu da godt på mig, dem her, gør det ikke? Ja, så er vi lige kommet lidt piskefløde i. Jeg nåede lige fange det sidste sekund. Så er min dumme lille hjerne. Men ja, så er piskefløden til sig, og så skal det bare lige have en lille tur. Yes, så er alt dejen færdig, og så skal det helt bare lige over skålen der, så skal bare i køleskabet en times tid eller 2. Og jeg har tilsmagt det. Det smager godt. Det smager pebernødder. Og her ser vi det færdige resultat. En god fast dej, den skal lige på kølen en times tid. Og så er vi lige live imens. Sig hej live! Så ja, men nu er vi den her på køl, og så skal vi til at lave en anden dej. Det er utroligt meget dej, vi laver i dag. Og nu, hvor vi stiller pebernødderne på køl, så vil vi lige gå i gang med jødekagerne. De skal nemlig også lige stå lidt på køl, bare lige sådan en times tid. Så ja, den tænker vi også, vi går i gang med. Det er utroligt meget venten, det her køkken her. Men sådan er det. Det er jo ikke ligesom en tv-køkken, hvor vi bare tryller med fingrene. Men ja, det er hygge, og det er sjovt. Eller hvad siger du, skatter? Ja, men nu er vi til at gå i gang med det. Ja, så er jeg i gang med at lave dejen her til jødekagerne. Så jeg har lige puttet mel i, så nu er jeg lige ved at putte de andre ting. Så har vi 200 gram smør her, så det hele det skal egentlig bare i, så yes. Okay, så jeg har ikke lige lyst til at have fedtede fingre, så Niklas han mixer lige det her sammen. Sgu ikke sart.
Okay, så jeg ved ikke, om I kan se dejen lige her. Men nu skal den egentlig bare rulles. Så er Niklas lige i gang med at måle op til. Det er de der 3 slags småkager, vi har snakket om. Vi laver så kun 2. En med chokolade, en med hakket mørk chokolade og appelsinskal, og Clara vil lave en med kanel og appelsin. Yep. Og lige nu er jeg bare i gang med at måle alle de tørre ting af. Det går lige hernede. Tørre ting af. Lige nu er det mel og flormelis, der er hernede i. Og lige om lidt, så skal der bare noget smør i. Så det er en dejlig nem opskrift, faktisk. Så vil jeg i gang med at rive den her appelsin her. Og jeg vil gå i gang med at mixe dejen. Så har Niklas lige taget smør i melen, og nu skal der æg i. Så bliver den ene halvdel lige puttet herover i. Rørkedlen. Og den anden halvdel er til mig. Så er Niklas i gang med at putte hans appelsinskrald ned i. Og så vil jeg lige tage hakken chokolade her lige om 30 sekunder. Og her er min dej, og nu vil jeg til at putte den anden halvdel af appelsinskralden i. Og derefter så vil jeg putte kanel i. Det er jo bare julekrydderi, og så det siger noget. Appelsin og kanel. Og der er kanel her. Så er det hele mixet i. Så nu skal det egentlig bare mixes sammen. Og imens er Niklas i gang med at hakke chokolade. Yep. Ja, så skal chokoladen over i. Yep. Og så skal det også bare mixes sammen. Ja, så skal den bare mixes rundt. Og ja, jeg kunne lige se på øjemålet, den trængte til noget mere mel. Jeg synes, dejene var meget, meget fugtige, dengang jeg delte dem op. Så er det Niklas' tur. Se lige, hvor lækkert det bliver. Det lugter i hvert fald godt. Ja, så nu vil vi tage i gang med at bage en sønderjysk småkage, som det hedder Gode Råd. Så hvis du ikke ved, hvad det er, eller har smagt det før, så følg med her. Så er der lige kommet noget kardemomme i, melen. Så er der også lige kommet noget vaniljesukker i. Yep. Og nu er jeg i gang med at rive noget citron. Så vil Niklas lige i gang med at blande smør og sukker ned i denne her skål her. Yep. Så skal det bare piskes. Ja, vi havde lige teknisk uheld, kan man godt kalde det. Mens smøret og sukker var ved pisket til det gode råd, så valgte vi pilgris lige at gå fra hinanden totalt. Som i totalt fra hinanden. Heldigvis har Clara en rørmaskine stående, så den render vi lige over og henter hurtigt. Og så vil vi til at gå i gang igen. Større det problem jo ikke. Men ja, det er den slags fejl her, der kan ske i et køkken. Altså tingene bliver slidt op med tiden jo. Altså gevindet ind i den her totalt brændt af, så den kan ikke bruges mere. I må by the way gerne lige følge min TikTok. Det kunne være så dejligt. Yes, så der er en lige færdig, og så er jeg lige smidt over i mit. Ja, nogen vil sige, at det er et krammerhusjern eller et småkagejern. Ja, det er det også. Jeg har ikke noget gode råd jern. Og jeg beklager alt det her skidt her, men det er bare ikke rigtigt til at få af, når det først er blevet varmt. Så ja, men nu vil jeg til at gøre det, og så vil jeg lægge dem derover, og så lægge dem i en kagedåse. Så det vil jeg til at hygge mig lidt med. Ja, så er jeg lige rykket hernede på gulvet, og tada! Så er de der småkager ting der, som Niklas vil lave, er færdige. Og nu vil jeg egentlig bare lige lave en testtest på dem, fordi jeg har ikke smagt dem før, så det er jo spændende, om det er godt eller dårligt. Så lad os prøve. De smager bare vaniljekager. Der er så meget smag derfra. Så vil vi til at lave vaniljekransene, som vi lavede i går. Yep. Og Niklas har også allerede fået den puttet i den der tingest. Så nu skal det egentlig bare ud på bagepladen. Ja, hvis jeg kan.
Vi fik også lige lavet nogle koalaer. Yes, så er vi gået i gang med jødekagerne. Det skal nemlig lige formes ud, så det bliver sådan fine små figurer. Bare på grund af vi kan. Så ja, men ja, det regner jeg med at lige finde videre, når vi lige er gået i gang med det. Yes, så skal vi i gang med at lave små kager, mens jødekager. Bare sådan for komikken. For why not? Og hvis man vender den om, så kan man lave et rensdyr. Men ja, vi laver bare små kager. Ja. Ja, så blev småkagerne lige lagt på. Ja, festligt er det i hvert fald. Så er vaniljekransene og jødekagerne færdige, og de ligger begge to her i, alle sammen. Og der er jødekage i den her, gulerod den her, vaniljekrans i den her. Men ja, jeg tænker, at jeg vil gå ud og farve mit hår. Min hårfarve, den er nemlig kommet. Yep. Og imens så vil Niklas til at bage hans del af kagerne. Jeg har nemlig lavet nogle chokolade- og appelsinsmåkager, som jeg lige vil slice op og lige smide i ovnen og lige bage, så det lige kan få lov til at hygge sig lidt. Ja, og det kan han nemlig gøre, mens jeg farver mit hår nemlig. Jeps. Yes, så er vi lige i gang med småkagerne. Mine appelsin og chokolade. Sådan er vi lige live. Sig hej live! De er stille i dag. Yes, så bliver klardyret også lige færdig med sit føbhår. Det her det er så resultatet. Jeg ved ikke, om det ser blåt ud for jer. Det gør det i hvert fald på min live. Men det er altså grønt. Så ja, og jeg er mega glad for resultatet. Så jeg håber altså, at I synes, det er flot. Ja, det håber jeg også. Og nu vil vi til i gang med at bage nogle småkager. Ja, jeg vil til i gang med at bage min del af småkagerne. Niklas har jo lige bagt hans del, mens jeg var ude fra mit hår. Nu vil jeg til at bage min, som er kanel og appelsin. Ja, og det tænker vi går i gang med nu, på grund af den dej, der har med at være lidt porøs. Så jeg tænker, vi går i sving med det samme. Nå, nu er dejen i gang med at blive rullet. Hvis den gider arbejde med. Og så skal vi have stukket dem ud til pæne, nogle søde små figurer. Så det skal nok blive sjovt. Ja. Rulle, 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 rulle. Så er det første kagehold lige blevet færdig her. Wow. Og mig, Niklas, vi er allerede fuld i gang med hold nummer 2. Prøv lige at se, hvor flot det bliver. Ja, så er også de fine småkager klar til at komme over i denne fine dåse her. Prøv lige at se, hvor sød den er. Der står bare god jul på. Og så er det egentlig bare klar til jul. Så mangler jeg bare så lidt her tilbage. Og prøv lige at se, hvor mange vi har lavet. Wow. Så er første hold småkager taget ud af ovnen. Og prøv lige at se, hvor mumsige de ser ud. Og her er klar småkager. De ser så hyggelige og søde ud. Og jeg er altså allerede i gang her. Hun er allerede i sving. Og vi er live igen. Og vi er live igen. Jeg beklager rådet, men ja, det sviner lidt af okay. Men heldigvis er vi da ikke helt færdige endnu. Nope, vi mangler stadig pebernødderne. Jeps. Så ja, der er lidt at gå i krig med. Men det vil vi tage et strækt om og hygge os med det. Yes, så er vi i gang med den sidste dej her, nemlig pebernødder. Og vi står sådan lidt og tænker på, hvad det er, vi sådan, skal vi rulle dem, eller hvad skal vi? Og så fandt vi den her form, som vi i hvert fald ikke ved, hvad skal ligne. Skal det ligne en støvle eller en kirke? Vi ved det ikke. Nej. Så vi tænker bare at bruge den her form, som jeg ved ikke. Ja. Og her kom brunkagerne over i. Og der er et sidste læs. De er inde i ovnen. Yes, så er vi gået i gang med at trille nogle pebernuts. Og først holder i ovnen. De skal hives ud lige om lidt. Og så skal der rigtig julehygges. Vi er næsten allerede færdige. Vi har valgt at bruge nogle pebernødder med nogle form, og så har vi valgt bare at rulle resten, fordi de er sådan lidt smattet. Bare sådan for sjov. Men det skal nok blive hyggeligt. Jeg glemmer at se et færdigt resultat. Ikke sandt, skat? Jo, mega. Ja, fedt. Ja, så er pebernødderne bagte og lagt i kagedåse. Så nu skal de bare lige lukkes. Få sat et lille fint skilt på. Og så er det klar til at blive pakket pænt ind og taget med i juleaften sammen med alle andre småkager. Er vi glade, skat? Mega glade. Og det tænker jeg så bare var det. Og tak fordi I gad at med på den her lille småkagevideo her. Ja, jeg håber, den var hyggelig. Ja, og så håber jeg, I har nydt det. Og husk at like og subscribe. Og håber jeg også lige vil se videre på nogle af mine andre videoer her. Jeg har jo lavet et par stykker efterhånden. Men ja, vi tænker, vi vil... Husk at følge min YouTube-kanal. Ja, den står der. Men ja, vi tænker, vi vil lukke af nu. Så ses, folkens. Ses. Meine.